Kom herover, det er vi. Ja, kig. Der er noget langt der til ikke til at nu. Ja, det er det. Sådan skal vi gøre, når vi maler lofter. Du bare hælde det ud, og så lad det hænge på loftet, og så... Så skal man bare vinde tyngdekraften først. Man kan vende huset på hovedet. Det er satan. Så kan man hurtigt male 30 kvadratmeter. Ja. Jeg er bare klar. Hold da ferie, mand. Det er flot. Det bliver rigtig flot, ikke? Jo. Det er simpelthen så smukt. Du skulle have været kunstmaler. Ja. Det er jo kunsthåndværk. Ja, det er så på kunsthåndværk, det der. Hvor længe har I boet i Danmark? Altid? Nej, jeg kom til Danmark i 98. Det kan man ikke tro. Det var 13 år eller sådan. Jeg synes, vi taler meget godt dansk. Tak. Vi taler bedre dansk, end vi taler irakisk.